Hej, det er Thomas, der taler her. Skal vi ikke aflive en myte i dag? Jeg har skrevet ud i en mail og sagt, at jeg gerne vil aflive myten om, at man som virksomhed kun når ud til 6% med sin Facebook-side. En Facebook-side er netop det, vi kigger på. Kigger ned over min Facebook-side, og du får nu et indblik, særligt, særligt indblik i tallene bag min Facebook-side. Helt unikt kan du få lov at se nogle af mine resultater bag kulissen. Og det er altså her, jeg kan aflive myten om, at man når ud til 6%, at det er givet af Facebook, og det er det, de giver os. Nej, det er defineret ud fra, hvor dygtig man er. Så det taler vi om et øjeblik om, og jeg viser dig de tal, så er en helt unik chance for at se nogle af de tal, man jo som virksomhed ellers burde holde for sig selv. Men øh, jeg er villig til at lade dig se sort på hvidt, at hvis man er dygtig, det vil jeg kategorisere mig selv om, så kan man sagtens hente mere rækkevidde gratis, uden at betale organisk dejlig Facebook-reach, hvis blot man altså er dygtig. Øhm, så skal jeg have en, anden, en anden ting jeg også gerne vil putte ind, i den video. det er et lille tip om, hvor kan man se, om man bliver bedre? For det er den her video skulle gerne resultere i, at du tager meget, meget seriøst, at Facebook-håndtering er et håndværk. Og så vil du selvfølgelig gerne bestræbe dig på at være en af de bedre i klassen, fordi de 6% er en snak om, hvor er snittet i klassen, og du vil gerne ligge i toppen af klassen. Hvordan kan man så se, om man er i bedring? Det viser jeg dig her det er at vi få klik for at se inde i indblik. Der er sådan en fed funktion, hvor man ligesom kan holde sin nye stil op mod sin gamle stil, og så kan man lige se, om man har taget et spring hen over for eksempel en uge eller 14 dage, holdt op imod den tidligere uge eller 14 dage. Det viser jeg da lige, hvor jeg er, men først altså ruller jeg her på min Facebook-side nedad. Her er et opslag, der handler om at være den gode i klassen, som jeg delte med en mail og sendte et link til og bad dig om at se i den video her, der forklarer jeg om 6%-myten. Prøv en gang at hæfte ved rækkevidden 11.822. Min Facebook-side har 11.000 likes. Det vil så sige i runde tal, jeg når ud til 110% organisk med den her. Hvis jeg havde annonceret, så havde det stået her. Det vil sige, at en kender kan se, at det er organisk trafik, for det ville være afsløret, hvis det var betalt trafik. Så næste. Uh, et uh, opslag, der handler om. Uh, det er et blogindlæg. Det er en, ikke mig, der har skrevet det. Det er en kollega, der Anders Kolding Jørgensen, der har skrevet den anbefaling, jo. At det har 5.377 rækkevidde. En uh, i runde tal. En uh, 40%, 40%, 45% i rækkevidde. Organisk rækkevidde. Ingen promovering, så vil det have stået her. Uh, en anden ting, jeg vil nævne med den her, er, at uh, den er publiceret klokken 23 om aftenen. Og. Uh, det vil altså sige, at der faktisk er en myte mytesnak nummer to her, der handler om, at ja, der var 6%, man kan sagtens få mere. Der er altså også en myte om, at man ikke må publicere på skæve tidspunkter. Her er klokken 23, og det virker sådan set ganske udmærket. Måske kunne jeg have hentet lidt mere på midten af dagen, men jeg er fuldt ud tilfreds med at publicere om aftenen. Der skal ikke være noget, der holder mig tilbage der. Her længere ned øh, går vi lavere det er ikke hver dag, jeg rager 50 og 110% eller 45% og 110% ind. 3.500, det vil sige 3.600 kan vi runde den til. Skal vi ikke sige, at tre gange det, jo, det er lige short af 30%. Ja, vi kan godt blive enige om, at det er højere end 6%. Ikke? Her har vi 8.30 om aftenen. og det var ikke den. Jeg har ikke noget, der også er tidligt. Den kommer lidt længere ned. Vi tager lige et mere. Så har jeg prøvet at lave lidt video her. Meget varieret indhold. Jeg sørger for at lave varieret indhold i øvrigt. Det skulle jeg hilse at sige at også gavner. Fordi publikum kan lide at røre ved nye ting, og øh, så er man ikke så forudsigelig. Her sender jeg live fra et arrangement, hvor der bliver snakket. Der har jeg 3.900, så der vil jeg sådan, øh, shorte 4.000 i organisk rækkevidde. Øhm, og hernede er der et øh, opslag, der er gået ud 5.41 om morgenen. Det vil sige 20 minutter i 6 om morgenen. Og øh, her river der også flotte 3.000 ind i reach, og så er vi så nede i en... Øh, i en 25% der ikke? Øhm, Lidt over 25% faktisk Der skal jeg give mig lidt mere credit Skal vi tage en mere Her har vi et blogindlæg Det til min egen blog på bigom.co. 10.000 i rækkevidde Jeg er nærmere lige Nej øh, jeg er nærmere ikke 11.000 Det er 10.000 Det vil sige at her ligger vi på en 90% i organisk rækkevidde Der er stadig ingen promovering Så vil du have set det her i en orange bjælke. For the fact of the matter er At jeg benytter ikke promoveret øh, Altså boost og promovering på Thomas Biggum. Det er kun undtagelserne. Det er sådan, at når man er dygtig håndværker og ved, hvilke greb i værktøjskassen, man bruger for at opnå de her tal, så ved man også, hvorfor at det sker. Det vil sige, at jeg har rimelig gode forudsætninger for at sige, hvorfor den her den stikker af og bliver en af de højere. Jeg har rimelig gode forudsætninger af for at sige, hvorfor den her trods et meget skævt tidspunkt alligevel kan rive 3000 i rækkevidde ind en, uh, en morgen, øh, uden at kunne sige, hvilken ugedag det er, men det har selvfølgelig også en lille smule betydning. Jeg har også en god forudsætning for at vide, hvorfor en live udsendelse vinder ind i, uh, i algoritmen, og trods det er ekstrem ringe lyd, og det her det er fredag eftermiddag kl. 14, hvis I er ikke særlig optimalt tidspunkt, der begynder at piske fagligt stof ud. Så er der også rækkevidde på den, og jeg har en faglig forudsætning for at vide, hvorfor. Og det kan jeg ikke redegøre for i den her video, for hvordan jeg har den intuition, og hvor mange forskellige parametre, der er i. For det er den samlede værktøjskasse, der skaber det. Og den værktøjskasse, den er jeg ikke sent til at nævne, at du kan købe af mig. Det er et kursus, jeg kalder selv på Facebook. Du har hørt om det, jeg taler meget om det i øjeblikket. Og vil her så indskyde, at det er altså i det her kursus, du lærer håndværket du lærer at forstå, hvordan algoritmen virker, og du får en, en helt bunke af greb og teknikker til at skabe din kommunikation, og der er bonusvideoer, der handler om timing, og der er øh, sågar bonusvideoer, der handler om det her tema, altså hvordan forudsiger man, om noget går godt og skidt, og hvad er godt ved den her, og hvad er dårligt ved den her, så vi ved, hvor vi står, og så det er nemmere sådan set at arbejde med sit eget indhold, og, og hvis man har en skuffelse, altså et downswing, kan man forklare det, fordi man kan sin et teori bag, og man kender sin værktøjskasse Og ned af linjen Holder man så op med at lave De dumme fejl, der skaber den, de, de flopper, der ikke kommer nogen vegne mål i forhold til, hvad man plejer at kunne ramme Vi hopper lige tilbage til, til Siden her, og så lige en enkelt ting Inden vi hopper til tippet, jeg lovede det Jeg skal lige vise dig, hvor det er, at man kan se Om man er i bedring, hvis man begynder at lave Anderledes stil og bedre indhold Altså forsøger noget, der Formodeligt er bedre Det jeg vil snakke om det tager det var også lige meget Vi går videre til tippet Her, jeg tror det var fordi jeg lige sad og var i tvivl om jeg var på den rigtige page der, Lad mig gå til tippet Jeg går til Bigum Co's Facebook page Husk på, kommer fra en kursusvirksomhed Vi har virksomheden, vi har også brandet det personlige Thomas Bigum Og så er der lidt, uh, lidt her Der er faktisk en uh, mulighed for lige at se hvordan det ser ud Når der er betalt på Så vil der være den her bjælke Det vil sige, der har du garanti for at jeg ikke bedrager dig på den anden page her i, på Big og Co-pagen, der bruger, benytter vi os af noget promovering Og det gør vi uh, i et perspektiv, der hedder remarketing Det vil sige, når folk har besøgt vores sider Så får den lige en chat kroner på at følge lidt efter folk um, Det bruger vi den her page til Og ikke min personlige brandside Men prøv lige at tjekke her Altså uh, Bigom Co. Uh, som kursusvirksomhed Bliver fuldt af 6.000 Ja, vi har 6, rundet 6.000 Credits til Simon, der har siddet med den her uh, Og vi har altså uh, godt 100% uh, procent på et opslag der handler om, at vi har en medarbejder, der stopper. Det må du gerne hæfte dig ved som ekstraordinært. At poste, at en medarbejder stopper, og så går ud over 100% organisk, og så drøse med yderligere lidt ekstra her. Hov, der skal jeg ikke tale mig for varmt. Vi går ikke ud over 100% organisk, det der var i alt, men at det, prøv at se der. 5.000, vi er ude på 80% organisk, så taler jeg taler lidt ned. Men 80% for et simpelt opslag. det er... Det er, altså, det er altså svært at lave Implicit bærer jeg, bærer jeg lidt om at anerkende At der er noget håndværk i luften her Og det er det som jeg har i min værktøjskasse Jeg sætter i spil her Som Simon du ser i højre side af billedet Han står her Har været ekstremt god til i sit ophold Med den her Facebook page At, at få pagen til at gro og vokse Fordi han besidder De samme kompetencer Har den samme værktøjskasse som jeg sidder med der i bikom Han har simpelthen været på de kurser Taget de kurser som du implicit her kan høre i videoen, at du også bliver tilbudt at købe, og selvfølgelig en kraftig anbefaling, hvis du vil ud og nå de her ting. Det var inde på den her page, at jeg lige vil gå i Insights, og så er der her ene en mulighed for, på det menupunkt, der hedder Reach, min Facebook er indstillet til English, der vil stå rækkevidde, hvis det var på, øh, på dansk. Her i den her sektion, der bliver hele meget, det bliver sådan lidt sløret af, der hvis der har kørt promoverede kampagner, vi har nogle opslag, der kører mange, mange, mange tusind. Så dem kan vi lige nuke, det vil sige, at jeg kan fjerne øh, alt snak om det betalte. For det er slet ikke det her, det handler om. Og det er heller ikke det kurset handler om. Det handler om at kunne sit håndværk. Det vil gavne, når du betaler for det, fordi så har du lavet bedre håndværk. Men prøv at se her, her er, øh, de her to kombinerede øh, felter i Insights er at du op i slideren her indstiller en uge, og så siger du, siden den her dato til den dato, der har jeg skiftet stil, prøvet nogle nye ting. Det kan være, at man har taget et kursus, og vi ser, om det skaber forskel. Så sætter man simpelthen slideren her og siger, her, der tog jeg et kursus i at blive bedre håndværker, og jeg har brugt en masse af tingene og implementeret dem. Så kan jeg sætte slideren, og så kan den sammenligne med samme periode tidligere. Det viser den ned, og der vil du så kunne se, your, last, uh, your average last period, 1664, Your average this period 1100 Det vil sige at du kan På den konto øh, Holde øh, for meget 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 simpel øh, Syn for savn på Om du har brygget dig Det vil øh, de her to kunne overbevise yes. det, øh, det var det ekstra tip der var oven til aflivning af myten 6% øh, myten er debunket Den handler om Det var, det, det var den tror jeg, jeg tabte før øh, det, handler, det var bare for at runde af på den video Der sad øverst her på pagen det, I den her video Ja, tak. Amerikanske rapport og blogindlæg om, at Facebook-sider når kun 6%. Men det er jo et udtryk for, hvad gennemsnittet af klassen når. Og så skyder de ud og siger, at Facebook vil kun lade virksomheder blive set af 6%. Men altså jorden er den, Facebook vil lade dig blive set af så mange, som din, altså dine evner retfærdiggør. Og dine evner er defineret ved, hvor god du er til at lave opslag. Skal jeg passe på? Ej, rammer. Ja, ramme lige den der. Dine evner til, hvor god du er til at lave opslag. Og her. Øhm, kigger, jeg har givet dig et, meget unikt, særligt indblik, jeg burde holde for mig selv, men det er simpelthen for at være helt sikker på, at du tror på mig, når jeg siger, at man kan være en god runder. Det her, der er altså et indblik i, hvad, hvordan ser en side ud, hvor sund og rask og bæredygtig er den, hvis vi kigger mod dem, som ja, i parentes sagt antageligt er bedst i klassen. Her gør jeg mig selv til bedst i klassen, men jeg synes med seks års erfaring med arbejde med det her, og lavet mere end ja, 10.000 opslag, jeg har regnet på det, har jeg rundet 10.000 meter mærket i antal af opslag, og ja, det har jeg den håndværksmæssige baggrund, jeg har, inklusiv øh, altså erfaringen, inklusiv værktøjskassen, der har bygget sig, fordi jeg interesseret mig meget for det, gør, at jeg kan gøre, øh, skabe de her resultater. Og afslutningsvis, det kan du også se nærmere på selv på Facebook. Du øh, fanger linket til det her kursus inde på Bigum.k hjemmeside, ellers kan du skrive i Google selv på Facebook mellem om Bigum, så lander du her. Ellers er der et link i en mail, du har fået mig. Jeg lukker det nu. Tak for din tid. Indtil vi ses eller høres ved i en video som den her, så have det rigtig godt.